Hej, min navn er Brian. Du er landet på den danske brumbasse, min kanal. Velkommen til. I får nu at se, hvad der sidder lige der. Det er min barn! Den sidder bare der og laver ingenting! Hvor er det hyggeligt. Hej, siger barn så. Jeg spiller. Den spiller forspil. Jeg er faktisk her. God det shit. Det går faktisk ikke særlig godt lige nu. Nej. Ikke lige timing til, at I skal komme. Nå, det er ganske almindelig kedelig lørdag, og jeg har set et YouTube-klip med en, der hedder Peter McKinnon. Og han siger, at det tager cirka 30 dage, og det vidste jeg også godt, nogen siger 28 dage, om at komme ind i en vane. Og jeg har så tænkt, at den her vane her kunne da egentlig være rimelig smart, hvis vanen det var at samle kameraet op og så lave en video. Der er ikke nogen, der siger, at det behøver at være en lang video, eller en kort video, eller en spændende video, eller en interessant video, eller noget som helst overhovedet i den stil. Men bare det at samle kameraet op, fordi jeg har ikke samlet kameraet op længe. Eller lavet video længe. Kirsten. Eller Kirsten længe. Hvad lavede hun? Åh, oh, min rekord er 800! Hold da kuffert, mand. Kuffert? Hold da kuffert. Hans rekord. Hans rekord er 800. 800! Før var det 600. Nej, det var godt. Så jeg tænker lidt, at jeg vil prøve fremover at samle kameraet op og lave en video af en eller anden art i en eller anden størrelsesorden, så jeg ligesom får det her ind under huden igen, fordi det er faktisk lidt frustrerende, at man ikke, at jeg ikke føler mig i stand til at lave YouTube-videoer. Jeg føler mig ikke i stand til at lave klip eller noget som helst overhovedet. Jeg har haft kameraet med ude et par gange efterhånden og ikke fået lavet noget. Jeg har været på spøgelsesjagt. Jeg har været på Sjælland i en ferie sammen med hende derovre. Og det blev ikke til noget. Så det er faktisk lidt ked af skuffet over. Så nu vil vi prøve at lave videoer om ingenting. Bare det at samle det op. Det må være den rigtige vej frem. Vi har lavet toast. Vi skal have noget at spise. Toast. Jeg vil også toast mig. Ja, det, jeg spurgte dig, om du var sulten, ikke? Hvad sagde du så? Ja. Hun sagde ja, hun var sulten. Og så tænkte jeg, så laver jeg dem. Så det prøver vi. For noget at spise. Yay. Vi har fået toast. Da-da. Vi har spist. Da-da. Yes. Og så pilligt. Ja. Og så har vi sat opvaskemaskinen i gang. Næste træk, det er sådan set, at jeg går herind, tænker jeg, og så... det er jo sådan, at jeg på et tidspunkt blev introduceret, eller inviteret ned til hr. Pedersen for at hjælpe ham med at lave en video. YouTube! Ja, en stream faktisk. Og så har jeg også valgt at så tage alt det her... Husk lige at flytte det bare. Alt det her lys her, og pille ned over for mit streamset sammen med de mikrofoner, der står her også. Og så har jeg pakket en masse kasse med masser af ledninger, som ligger her. Problemet er bare det, at den der, jeg tror, jeg skal afsted, som er dagen efter mig og ham, vi snakkede sammen eller sådan noget. Så jeg skyndte jo at pakke det hele sammen, og så fik jeg aldrig nogensinde sat det op igen. Fordi jeg troede, at den dag, vi skulle mødes, var i første fredag i 10. måned. Situationen er så den, at vi skal mødes fredag i 11. måned. Første fredag i 11. måned. Det går så ikke lige helt efter planen, fordi jeg sjovt nok glemmer det. Hvorfor? Fordi den der, den er flyttet ned til mig. Den der ude, den er flyttet ned til mig, mand. Så nu bor den her fast. Det er altså ikke altid lige nemt. Det er det ikke. Jeg aner ikke, hvordan lyset er her. Men så får vi lige lidt lys på i hvert fald. Og jeg har tænkt lidt, at det vil jeg faktisk sætte op i dag. Fordi det der, det kan jeg heller ikke blive ved med at stå der og lave ingenting, og jeg mangler også at lave videoer, og det vil sige så at redigere videoer. Så det er også noget pøls, at jeg ikke har fået det gjort. Så det skal jeg også lige have gjort. Så jeg tænker, at jeg sætter ting på plads, hvor jeg havde dem før, og forhåbentlig så forbedrer jeg det. Fordi jeg har investeret i to lamper her, og det vil sige, så det er sådan en fætter som den her. Sådan en mega stor fætter her. Investeret to af, og det vil sige, at jeg også har investeret noget lys dertil. Problemet er bare det, at de her banditter her, de gør ikke ligesom den jeg plejer til at stå her, som er stor og rund. Den plejer jo så ikke at sige noget. Den her. Skal vi se, om vi kan finde fanen.
Yes. De larmer lidt, så jeg ved ikke, om det vil gå ind og påvirke min stream. Hvis min mikrofon er jo selvfølgelig er sensitive. Så... Ja, så er der hende deres. Hun bor her stadig. Hun bor her sjovt nok stadigvæk. Hende har vi ikke ændret på. Men vi har klippet hende i dag. Yes, vi har klippet fuserne. Og vi har... Ja, prøv lige at stå. Okay. Hun er været i bad i dag. Yes. Og hun er blevet klippet i ansigtet. Yes. Og så er hun blevet klippet på fuserne. Og hun har klippet negle. Vi har klippet negle på hende i dag. Og hun er blevet klippet i mosen. Yeah! Mosen der. Der er mosen. Altså det ved jeg ikke lige, om I kan se ordentligt. Sådan der, mosen. Yeah, mosen. Haha, der er mosen. Jo, det lille bubbe, det er så fint. Lige øjet der. Nå. Bare til for det. Så det er det derovre, der står for skud i dag, tænker jeg. At jeg skal have det sat op, så det kan blive til noget. Så jeg kan få redigeret film og få lavet noget YouTube. Fordi det går ret meget ned ad bakke lige i øjeblikket. Ja. Og det er jeg lidt ked af, faktisk. Så det kaster jeg mig over i dag. Og så regner jeg med, at jeg får lavet nogle videoer. Fordi jeg har optaget noget, som ligger derovre. Og det skal bare sættes ind. Det skal bare redigeres. Og så har jeg planer om faktisk at vende det her. Herover. Sådan så når man filmer, så filmer man derned. Og det vil sige, så har jeg tænkt på, at man skulle have... skærmen, min tv-skærm, til at stå med sådan et dansk brumbasse grøn skærmagtigt eller andet. Det, som jeg engang havde som baggrund på min stream. Det kunne man jo godt. Så ved jeg ikke, om det vil give noget mere dybde, noget anderledes billede, end det, som jeg er vant til at have. Som altid bare den der forbistrede væg der med den der... Jeg er så mega træt af det hul, der sidder her. Nå, jeg har åbenbart meget snak om alligevel. Den der skrue... Når jeg fjerner det hul, så ligner det, at der sidder en edderkop deroppe hele tiden, når jeg render rundt og filmer og laver ballade. Hun laver ballade. Lad være med at lave ballade. Jeg snakker. Jeg ved godt, jeg har sat mit logo deroppe, og det hjælper måske også lidt mere på det at sløre det som edder. Men hvis man nu vender det om, og så filmer den vej i stedet for, det tror jeg, det kunne... Jeg ved det ikke. Jeg har ikke prøvet det endnu. Men det kunne godt være, det skulle prøves af meget snart egentlig. Og så bliver det derovre i dag. Jamen, jeg har jo faktisk en del lyskasser, kan jeg se, egentlig. Er den der? Er den der? Er den der? Så har jeg to mere derovre. Og så har jeg en til at ligge derinde. Jeg har en til at sidde derovre på gulvet. Jeg har en deroppe, jeg har pillet fra hinanden. Så jeg har jo lyskasser nok. Det er bare et spørgsmål om at få til at hænge sammen, og hvad for noget lys skal man bruge til det, fordi igen, de her store kasser her, de kommer også til at fylde en masse. De kommer til at fylde en hel masse. Og så vil jeg også gerne have en med ud som et ekstra lys til min store softbox, som jeg har købt. Eller som Kirsten gav mig julegave. Den vil jeg også gerne ikke have derovre stå. Men det kunne være ret blære, hvis man havde råd til det, så havde jeg tre af de der store lamper til at stå der, og så vil bagbeklædningen her jo nok også blive lyst ordentligt op, og man vil have en jævn, pæn stream, og man vil have pæn, jævn lys og sådan noget. Men det har jeg ikke råd til. Fordi en gang imellem, så skal jeg ud og tage billeder, og så vil jeg også gerne have noget mulighed for at have noget lys med. Gider jeg ikke at gå og pille ned, og så sætte op og pille ned og sætte op det. Det der, det skulle gerne være fast installeret, sådan så man bare kunne gå ind, stream, og gå igen, hvis det er det, man har lyst til. Stream for en time, uden at man skulle bruge 2,5 timer på at sætte lys op, og sætte mikrofoner op, og sætte alt muligt op, først inden man overhovedet kan gå i gang, ikke? Så jævla, det er bare det. Jeg kaster mig over det der, så jeg kan få lavet nogle videoer, og få sat mit lyd til. Jamen, det er nu, jeg har en masse undskyldninger, men nu så jeg også, der lå, det ved jeg ikke, om I så. Der var måske mørkt over. Men jeg har masser af kabler til at ligge her. Jeg har sådan en der til at stå der, og det er fordi, jeg har en anden idé, jeg også lige skal have kørt af, som også lige skal passe ind. Og så har jeg den her boks her, den har jeg ikke sat til længere, og den skal sættes til, og der skal jo sættes noget lyd, og så når jeg får lyd. Det er fordi, det er meget forvirrende forklaring egentlig. Men jeg plejer at have en dims til at stå op på bordet, og så plejer en USB til at sidde i den ene, og til at sidde i den anden, og så kan jeg putte USB'en, putte det her stik, så kan jeg flytte det fra den ene USB til den anden USB, og dermed fra den ene computer til den anden computer. Det er vist den nemmeste måde, jeg kunne forklare det på. Og når jeg så gør det, så får jeg så også bedst lyd og mikrofoner og sådan noget, følger med over også. Ja,
Det er måske fjollet. Jeg kunne også med at sætte den der til, og så få lyd på den måde. Det kunne man også godt. Hvorfor tager du den ikke bare dernede fra? Jamen det er fordi, jeg har ikke lyst til at gå og flytte på mine høretelefoner hele tiden. Og sådan set derfor, jeg gjorde så tænkte jeg, at det er nemmere at flytte USB'en. Og det kunne du ikke se, det ud for skærmen. Blup, blup. Sådan der. Så. Men jeg ved ikke, om det bliver sådan en daily vlog i 30 dage, eller hvad det bliver til. Har ingen idé. Men lige nu, der har en masse tanker inde i hovedet, som jeg bare ikke får handlet ud. Og jeg sidder og ser en masse YouTube om netop lige præcis det der med at stå stille i din kreativitet. Og det er ikke godt, det er ikke positivt, det er noget rigtig, faktisk noget rigtig skidt. Og det er der, jeg er, føler jeg personligt. Ja, det føler jeg faktisk. Og det er noget pølse. Nå, men den store plan, jeg havde herinde, den står stille. Fordi jeg kom til at gå ud i haven, og så kom jeg til at få øje på en dynge jord, fordi jeg kom i tanke om, at naboen, de havde en dynge jord, som de gerne vil af med, og så kom jeg i tanke om, at jeg havde et hul, som der er blevet gravet ud, efter der er været, efter der er blevet lagt vand ind. Så det har jeg lige fikset her i dag. Ikke så meget, jeg mangler stadigvæk på trillebøger, faktisk en del trillebøger. Men pointen er bare, at det herinde, det kommer til at stå stille. Så det er typisk mig. Jeg har en masse opgaver, og så kommer jeg i tanke om, og så er det meget sjovt at gøre noget andet. Og det er ikke så godt. Fordi jeg havde faktisk planer om, at jeg skulle sidde her, mens min datter hun tog noget tv. Så jeg lige kunne få lavet nogle videoer. Det er ikke så godt. Så må jeg prøve at se, om vi får tid til det i morgen. Som jeg forsøgte at sige lige før, inden mit batteri det døde, fordi mit batteri det er bare så dejligt. Jeg tjekker lige, om mikrofonen også var på, sådan der. Godt. Det, der skete der, det var bare batteriet der døde. Og ligesom jeg var på vej til at sige, det, der er planlagt, det er aldrig det, der sker. Det er som regel sådan, mit liv det er skruet sammen. En eller anden sjov årsag. Så i bedre held i morgen, det prøver vi. Yes. Og så et eller andet med hvid. Åh, jeg er fedt, mand. Batterikasse med logo på.